Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wallahi, det er oprigtigt dejligt at se jer. I er mine nærmeste, i min familie, I er mine venner. Så det er super dejligt, at jeg kan starte med at fortælle om mit projekt til jer. Intentionen var, at jeg vil gerne læse en artikel op. Jeg havde skrevet et manifest, et Gaza-manifest kaldte jeg det. Og intentionen var, at jeg gerne ville læse det op for jer. Men jeg kunne godt mærke, som tiden løb, det var, at det virkede lidt mere unaturligt. Jeg vil hellere sætte lidt ord på min proces. Hvordan er jeg nået hertil? Hvordan har den her proces været siden min ungdom? Altså i forhold til det her at agere politisk. Og så vil jeg rigtig gerne sætte lidt ord på, hvilke islamiske overvejelser jeg har gjort mig. Og til sidst, hvad projektet handler om. Jeg vil prøve at gøre det kort. Det bliver lidt svært at holde de 10 minutter, jeg lovede, men måske et kvarter. Det går nok. I 80'erne og 90'erne, jeg er født i 77, så op igennem 80'erne og 90'erne, der voksede jeg op med racisme. Den racisme, jeg møder på det tidspunkt, det er mere sådan bandeorienteret racisme. Grønjakkerne, hvis I husker dem. Vi kunne godt få en røvfuld her og der, og vi blev jagtet lidt her og der, og grønjakkerne. Men generelt var samfundet ikke racistisk. Jeg oplevede ikke samfundet som racistisk i hvert fald. Det kan jeg tage den egen vegne. Jeg følte, at alle de andre almindelige danskere, de var søde mod os, behandlede os godt. De ældre damer tog os på hovedet og behandlede os virkelig godt og var søde. Det var det Danmark, jeg oplevede i min opvækst i 90'erne og 80'erne især. Slut 90'erne, så begynder integrationsdebatten at blive mere og mere fremtrædende. Man begynder at tale om, at muslimer skal integrere sig i Danmark, eller udlændinge skal integrere sig i Danmark. Men den samtale handlede mest om, at vi skulle lære dansk, og vi skulle gå på arbejde. Jeg husker en debat i samfundsfagstimerne, hvor jeg sagde til mine lærere og mine elever, hvorfor går I så meget amok over det? Altså slap af. Vi andre taler da tydeligt dansk, ikke? Så vores forældre, de kan dansk give dem en chance. De kom til Danmark, og så blev de bare pisket afsted på arbejdsmarkedet, og det ene job efter det andet, indtil de blev pensioneret eller fik skader, og hvad ved jeg. Så arbejde det i gang, og de kan ikke dansk. Glem dem. Altså, de er ældre, de er gamle, men vi kan dansk. Næste generation kan dansk. Så hvad er egentlig problemet? Helt oprigtigt, det var den tilgang, jeg havde, og det var den forståelse, jeg havde. Og så kom, jeg husker, politisk havde jeg ikke særlig meget forståelse for politik, men der var et valg dengang som 18-19-årig, og jeg skulle op og stemme, og min far sagde til mig, at jeg skal stemme på Socialdemokratiet. Ironisk nok. Men til hans forsvar kan man så sige, at Socialdemokratiet er ikke det Socialdemokrati, vi har i dag. Det var Arbejdernes Parti og så videre. Der var slet ikke noget racisme, så de passede også på udlænding, og det var den forståelse. Så kom 9/11, terrorangrebet, og i terrorens tegn ændrede hele fokus sig. Jeg husker Poul Nyrup Rasmussen, som var statsminister og leder af Socialdemokratiet, stillede sig op på talerstolen i Folketinget, og så kom han med de her famøse udtalelser, at vores værdier er ikke til debat, siger han. Altså danskernes værdier er ikke til debat. Hvorfor er I så bange for de her muslimer eller de her udlændinge? Der er ikke en debat, der foregår omkring vores værdier i hvert fald. Og det er han fuldstændig ret i. Deres værdier har ikke været til debat lige siden. Men det har vores til gengæld. I den grad. Så vi har en højrefløj dengang repræsenteret ved Dansk Folkeparti, der gik til angreb på muslimerne og gik voldsomt til angreb. Muslimer var kræftknuder, og de skulle sendes ud på en øde ø, og alle mulige vilde udtalelser. Og derfor stillede Poul Nyrup Rasmussen sig op på talerstolen og sagde til dem, stueren, det bliver I aldrig. Og det skabte vild røre og så videre. Det endte så med, at ikke nok med, at de røg ind i stuen, de sparkede døren ind og sad som formand for Folketinget, og i dag har vi et socialdemokrati, hvor man har adopteret en til en DF's udlændingepolitik og sagt, vi overgår jer også. Hvis I prøver at byde over, så byder vi over. Det er det, vi står tilbage med. Og det er Socialdemokratiet er en del af den såkaldte venstrefløj, eller midterpartierne, men til venstre for midten. Og det passer bare slet ikke værdimæssigt overens med de resterende på venstrefløjen, selvom de er fulgt efter lige så stille.
Få kommer til magten efter 9/11, og efter de her udtalelser for Poul Nyrup Rasmussen, så kommer Anders Fogh til magten, og Venstre slår sig sammen med højrefløjen og sidder ved magten de næste 10 år. Og der raser alle former for konflikter. Vi har Afghanistan, vi har Irak, vi har kulturkampen, vi har tegningerne af vores bærede profet, hvor formålet med hele den politik var hån, spot og latterliggørelse, at muslimerne skulle finde sig i den her hån, finde sig i spot, finde sig i latterliggørelse. Der prøvede man at ramme os på vores værdier og krænke os på vores følelser. Derefter så udviklede tingene sig skridt for skridt, flere og flere stramninger, flere og flere mærkelige forslag, overdrevne forslag, og nu har vi Gaza. Med Gaza, så var det hele next level. Altså det hele blev bare skruet op på max. Vi har en regering, der støtter Israel. Vi har en regering, der tillader, at danske våben fra danske virksomheder bliver sendt til Israel og bliver brugt til at massedræbe vores befolkning dernede. Vi har medier, som bakker det israelske narrativ op, som er fuldstændig biased, har fjernet enhver journalistisk integritet. Det føles på mig, som om jeg oplever russiske journalister, eller whatever, de typer journalister, som Danmark elsker at kritisere, eller Vesten elsker at kritisere. Det er det, vi oplever i stedet for. Så vi har virksomheder, politikere, næsten over hele linjen, på nær med nogle få undtagelser, støtter Israel. En regering, der støtter Israel. Altså, det er hele vejen rundt. Og det hele er skruet op. Umenneskeliggørelsen er ikke kun palæstinenserne, men også muslimerne i det her land er blevet ekstremt. Vi har moskéer, der bliver truet med at blive lukket. Vi har vores muslimske friskoler, som trues med at blive lukket. Vi har tørklæder, som de kører angreb på hister her. Og vi har omskæringsdebatter, hvor de prøver at forbyde, at vi skal omskære vores børn. Heldigvis for jøderne, som passede på os, fordi Mettes argument var slet ikke muslimerne. Det var rent for jødernes skyld. Det skulle muslimerne ikke være i tvivl om. Helst ikke. Det er det, vi står overfor. Og jeg kan næsten med garanti fortælle jer, at det her det er ikke det sidste, vi har set fra dem. Det bliver kun værre herfra. Derfor har vi brug for, at det her det skal have politiske konsekvenser. Og vi har brug for, at vi skal have et politisk alternativ. Problemet er, at i min egen proces igennem alle de her år, har jeg haft mine betænkeligheder ved at stille op og ved at være en del af et politisk parti. Betænkelighederne har gået på, at hvis jeg skal stemme på en person, som derefter skal vedtage en lov, som strider imod mine værdier, de værdier, jeg tror på som muslim, den konflikt har jeg ikke brudt mig om. Så siden jeg stemte på Socialdemokratiet dengang, har jeg ikke stemt. Indtil sidste valg. For det, der skete inden sidste valg, det var, at jeg begyndte at studere lidt mere og fordybe mig lidt mere i andre holdninger, i andre meninger, og kom frem til, at der er en generel fællesnævner blandt ulama, blandt de retslærte, om at selvfølgelig er det okay at stemme, fordi vi bliver nødt til at varetage vores interesser, og man bliver nødt til at vurdere, hvad er den største onde her. Så sidste valg, der sad jeg på aften før valget, valgaften eller aften før, og sad og tænkte kl. 12 om aftenen, kan jeg huske det, jeg havde det rigtig stramt, og jeg tænkte, hvad skal jeg gøre? Sikander stiller op, og jeg synes, hans stemme er vigtig, selvom jeg ikke kendte særlig meget til hans politik reelt, eller ikke var enig med særlig meget af den. Det er så, hvad det er. Men jeg mente oprigtigt, at han var en vigtig stemme, og jeg havde den der konflikt i mig selv. Så jeg skrev en lang besked til ham, og skrev til ham på et offentligt forum i øvrigt, hvor jeg skrev til ham, din stemme er vigtig, derfor stemmer jeg på dig. Jeg har lige truffet den her beslutning. Men du skal elske, hvad Allah elsker, og du skal hade, hvad Allah hader. Det var præcis, hvad jeg skrev til ham. For det mener jeg. Og så gik jeg ned dagen efter, og så stemte jeg på ham. Spol frem til i dag, med alt det her med Gaza, og alt de her nye opfattelser, så har jeg siddet og tænkt processen igennem.
Min første tanke var, at jeg ville etablere et parti, hvor vi alle sammen kunne være løsgængere. Så på den måde ikke være ansvarlige for hinanden. Derefter udviklede ideen så, nej, vi bliver nødt til at have et fælles parti. Men vi kan ikke gøre det alene. Muslimer kan ikke gøre det alene. Vi har brug for hjælp, vi har brug for støtte. Og vi har set, samtidig med alt det her foregået, har vi set massivt mange danskere, etniske danskere, gå med os i demonstrationer efter demonstration, uge efter uge i over 1,5 år. Det er helt vanvittigt. De har vist handlemod, som jeg desværre må indrømme, at de fleste muslimer ikke har vist. Selvom der har været masser af muslimer med i de her protestbevægelser, selvfølgelig har der det. Men forholdsvist. Det varmer mit hjerte, og det er dem, vi har brug for. Det er dem, vi skal samarbejde med. Og det er dem, vi skal gå ind og øve indflydelse. Uanset hvor langt det bringer os. Det har noget at gøre med vores relationer, vores politik, alt mulige ting. Det skal vi udvikle, det skal vi finde ud af sammen. Jeg har etableret et politisk parti, der hedder Fælles Fremtid. Det her politiske parti kommer til at foregå over en app. Vi er i gang med at udvikle en app. Appen er næsten færdigudviklet, kommer inshallah snart ud. Og den app, der vil alt politisk aktivitet foregå. Der vil dannes undergrupper, lukkede grupper, åbne grupper, der udvikler politik og sender det til bestyrelsen, og bestyrelsen vurderer politikken og smider den op. Men jeg sidder stadig med den der følelse, hvad med det her med, at det skal være i overensstemmelse med vores principper? Og der har jeg truffet den her beslutning, at moskéerne skal have en fast bestyrelsesplads. En fast bestyrelsesplads, hvor de har vetoret inden for de etiske spørgsmål. Det vil sige, de spørgsmål, der strider mod islam, der kan de smide en veto ned og sige, det forslag går ikke, eller det må I ikke stemme på. Samtidig har jeg besluttet, at alle foreninger, der melder sig til muslimske eller ikke muslimske, de får lov til at stemme på den her app med deres forenings medlemstal. Det vil sige, hvis vi forestiller os en eller anden NGO, som SOS mod racisme deltager, jamen, og de har, lad os bare sige, 1000 medlemmer, så når de stemmer, så stemmer de med de 1000 medlemmer. Og sådan vil moskéerne også gøre, og sådan vil alle foreninger gøre. Så på den måde, vi kan få dem involveret og få en massiv indflydelse og opbakning til de sager, der er vigtige. Så på den ene side, så har vi moskéerne med en fast bestyrelsesplads og vetoret, og på den anden side har vi foreninger, der får lov til at repræsentere sig selv med deres foreningstyngde. Og alle kan være medlem af den her forening, alle kan være medlem på den her app, og det er gratis. Når vi snakker om hukum shar'i, islamisk, den vil jeg gerne bare lige hurtigt. En af de største ulama i den her i den islamiske verden er for mig, uden tvivl, Muhammad al-Hassan al-Dudu. For mig, oprigtigt, han er noget af det vildeste, jeg nogensinde har hørt på. Okay? Og han blev spurgt til en konference, en foredrag i Australien, hvor han blev spurgt, hvad er hukum for at deltage i et demokratisk valg her i Australien? Er det tilladt? Er det opfordret? Eller er det haram? Og han sagde, for jer her, altså jer i Vesten-agtigt, det er så men han mente for jer i Australien, er at stemme, er at eksistere. Og for jer er det wajib at stemme. Det er en pligt at stemme. Og så siger han, at vælge det mindste af 2 onder, er ikke kun tilladt, er en pligt. Hvis I står over for 2 onder, så er den mindste af de 2 onder en pligt at stemme på. Okay? Problemet er bare, jeg har stadig den her konflikt, og derfor var det vigtigt for mig at prøve at etablere et parti, hvor vi vil overholde de grænser. Hvad betyder det så i praksis? Jo, jeg kan sige her på stående fod, at højst sandsynligt kommer vi ikke til at stemme for finansloven. Fordi i finansloven, der er renter, der er alle mulige udfordringer, som vi ikke gider forholde os til. Ligesom Enhedslisten konsekvent har lagt deres mandater til rådighed for en regering, uden dog at være en del af regeringen, og derfor heller ikke stemt for et finanslov. De har ikke stemt for finanslov. For nylig ophævede de det. Jeg kan ikke huske, om det var for et par år tilbage, eller det lidt længere tilbage. Men det er nyt, at de er begyndt at stemme for finansloven, hvis de overhovedet er, bare for at jeg ikke tager fejl. Jeg mener, at de er begyndt igen. De har i hvert fald haft debatten. Så det kunne være en måde. En anden ting er moralske spørgsmål. Vi vil heller ikke stemme for.
Straf vil heller ikke stemme for. Så der er nogle særlige områder, hvor vi vil undlade at stemme. Det er ikke det samme som, vi vil stemme imod. For ligesom vi ikke vil påtvinges andres værdier, så vil vi heller ikke påtvinge andre vores værdier. Det er ikke planen. Planen er at gå ind og forme og præge samfundet og give muligheder for vores egne interesser og beskytte vores identitet og beskytte vores mulighed for at være i samfundet som muslimer, uden at det er en konflikt i sig selv, eller et problem i sig selv. Og alle mulige erkendelser, og jeg ved ikke hvad. Okay? Når det kommer til de konkrete politiske forslag, så er det meningen, at alle, der joiner den her app, vil kan formå at stille og komme med forslag og komme med deres politik, udvikle deres politik og sende deres politik til os ind i den her app. Det er det, der er meningen. Og derfor, først når vi har fået de 20.000 vælgererklæringer, som vi har brug for, først når vi har fået de 20.000 erklæringer, først der vil vi komme med en politisk udmelding og komme med et principprogram, hvor vi vil forklare, hvad det er, vi vil rent politisk. Jeg håber, at det her gav jer klarhed.